Yeah. Hej guys, og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som i dag er en kæreste-tag-video. Jeg har Jakob Alme med i dag. Sjovt nok, fordi han er min kæreste. Og jeg har så i dag forberedt nogle spørgsmål, nogle kæreste-tag-spørgsmål, som jeg har fundet på Google, helt random. Og så har jeg selvfølgelig udvalgt dem, som jeg synes kunne være allersjovest at dele med. Spørgsmålene har jeg gemt herinde i min lus hele dagen, fordi Gamal skulle selvfølgelig ikke have chance for at forberede sig, så det bliver så sjovt som overhovedet muligt. Så jeg tænker, at vi bare går i gang. Hvor og hvornår mødte vi hinanden på første gang? Vi mødte hinanden på Kongedybet, hvor jeg boede før. Der mødtes vi for omkring 7 år siden, da du boede sammen med Sandra, min kusine. Det var første gang, jeg så dig. Ja. Hvor var vores første date? Vores første date, det var faktisk på Lille. På Lille? Nej, det var Lille mad, som vi endte at bringe ud, som vi spiste på Lille terrasse. Ja, kan du huske det? Ja, det er meget tidligt. Okay, hvad var dit første indtryk af mig? Den første gang eller anden gang? Okay, hvad var dit første indtryk, da vi var for 7 år siden, og hvad var dit første indtryk for et år siden? Det første indtryk, jeg kan huske af dig, da jeg så dig for 7 år siden, der kom dig og Sandra, sådan 2 17-18-årige piger, der skulle frem i verden, og de høje hæle var på, og håret var sat op, som jeg altid siger. Ja, der var du en sød, genert pige, kan jeg huske. Meget stille. Og så jeg dig igen, og så var det lige pludselig en kvinde, der stod ude foran, hvor der var masser af selvtillid, og der var du ligesom on top of the world. Ja. Her kommer jeg. Mit første indtryk af Gamal for 7 år siden var, at han var rigtig sød og rigtig rolig. Men han var samtidig også lidt mærkelig. Han var skaldet og var lidt blevet skudt i benet, da jeg mødte ham første gang. Og havde lige været i krig og havde en ret sur kæreste. Men han var rigtig, rigtig sød. Faktisk så prøvede min veninde dengang, Sandra, sådan, at pushe mig lidt på Gamal. Og sådan, ej, vi ville passe rigtig godt sammen, og jeg var bare sådan, no way. Men rigtig sød, rigtig sød. Mit første indtryk, da jeg mødte dig for et år siden, har nok været sådan lidt af det samme, knap så skør, men jeg er bare sådan rolig og sød og glad og helt vildt skør faktisk alligevel. Ja. Skørheden ligger nok aldrig fra mig. Nej. Hvem sagde, jeg elsker dig først? Det gjorde du. Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde du. Det kan jeg huske så tydeligt. Nej. Det var dig, jeg har med vilje ikke ville sige det, for ikke ligesom at presse på. Så følte du dig nødsaget, tror jeg, til nej, at sige et par gange, nej, så har jeg så derefter sagt, hvornår og hvor? På vores første date. Nej. Gamal, han sagde, jeg elsker dig første gang, og det gjorde han i en brandhold, hvor han bagefter lå og snakkede en time til mig om alle mulige søde ting, som han ikke helt vidste ved dagen efter, fordi han ikke rigtig kunne huske det. Men det var rigtig søde ting, og han farlig nu sådan at vide, hvad han har sagt til mig. Jeg kan heldigvis heller ikke huske det. Hvad har jeg af mærkelige vaner? Åh, du har mange. Mange? Hvor skal jeg starte? Nej, jeg har da ikke så mange. Den ene har du skrevet om på bloggen, når dine ben er faldet af, så skal du bæres rundt i hele lejligheden. Er det en mærkelig vane? Okay, hvis vi har ligget på sofaen og set film i sådan noget 3 timer, og klokken er blevet mange, og man er mega træt, så falder ens ben af. Det betyder, at man ikke selv kan gå fra sofaen og ud og børste tænder, og så ind i sengen igen. Man bliver nødt til at blive båret. Og det er jeg sikker på, at det er noget, vi alle sammen kender til. Ja. Det er i hvert fald en sjov vane. En hård vane for os andre. Og okay, jeg lever faktisk så mange, der har mærkelige vaner. Nej, altså, jeg er faktisk ret normal. Jo, der er en mærkelig vane, det er, at vi er 3, der ligger i vores seng. Der er dig, og så er der mig, og så er der alt dit tøj, som af en eller anden årsag skal ligge under dynen. Der skal man være til, når det er varmt, når det er koldt, når man har lyst til at have lidt pænt på, lidt frækt. Okay, jeg vil gerne lige forklare mig. Jeg har en pyjamas liggende under min dyne. Det har jeg, fordi hvis man vågner, og det er koldt, så gider man ikke at kunne fryse. Så har jeg en kimono. Det er sådan, hvis man lige sådan hurtigt skal have noget på sig, men man ikke skal lige sådan sætte kartofler. Så har jeg, hvad har jeg ellers liggende? Så har du din varmepude. Min varmepude, det er, hvis man har ondt i maven, eller man lige fryser, hvis man skal alene seng i aften, men er alene hjemme, så skal man lige sådan kunne varme sig lidt. Så har du mine bukser og min t-shirt. Ja, det hvis man gerne vil være sådan lidt mere komfortabel, så man ikke skal have en stram natkjole på, eller en kimono, og gerne lige vil være sådan lidt boyfriend loose. Ja. Så har jeg da ikke mere under dynen. Men det skal være lidt til alle lejligheder, tænker jeg da. Du er godt forberedt. Jeg er godt forberedt, men Gamals mærkelige vaner. Gamal har sådan en OCD, men når han går i gang med noget, for eksempel vores kælder, så kan han finde på at stå op kl. 6 om morgenen for at
gør rent eller rydder op i vores kælder. Han kan finde på at lige et spisebord klokken 1 om natten. Og ja, han laver mange mærkelige ting. Når han først ligesom går i gang med noget, så slutter han ikke. Hvad vil jeg spise hver dag, hvis jeg kunne? Du kan godt spise en gang peanut butter hver dag. Peanut butter er favoritten. Ja. Med rosiner. Ja, med rosiner. Ja. Peanut butter og rosiner. Ja. Hvad vil du spise? Lakridser. Ja. Gamal, han spiser lakridser i lange baner, altså 2 kilo ad gangen. Rigtig, rigtig mange lakridser. Så mange lakridser, som vi faktisk købte en gave til hans bedste ven, som han har været bedste venner med, siden de blev født. Og vi har købt dem med hele vejen ind på Paris, og jeg fik en social video, jeg er ked af det. Men han spiste dine lakridser, dine franske lakridser. Ja, så meget jeg skal Gamal lakridser. De var gode. Hvad vil jeg samle på, hvis jeg skulle samle på noget? Tasker. Tasker. Jeg har ikke særlig mange tasker. Ej, hvis du kunne, så havde du fyldt lejligheden med tasker. Jeg havde sikkert ikke haft noget sted at sove, hvis det var fordi, jeg ikke skulle have fyldt med tasker. Og sko. Og sko. Ja. Du har i hvert fald rigtig mange sko. Men jeg tror, at det ville blive overgået af tasker, hvis du kunne få lov. Okay. Men jeg er god til at rydde op med mine sko og tasker, ikke? Ja, det er fordi, jeg skal være her. Sådan og sådan. Okay. Gamal! Hvis du skulle samle på noget, ja, så var det værktøj, tror jeg. Tror du ikke? Jeg tror faktisk. Værktøj og tøj fra 90'erne. Ikke fordi jeg samler, men jeg er bare gammel. Jeg er bare ikke så god til at rydde. Jeg er bare dårlig til at rydde. Okay, hvad er mit særlige talent, eller hvad er jeg specielt god til? Hvis du har en deadline, så arbejder du indtil du er færdig. Du har nogle gange 8-10 punkter med alle mulige ting, og det er altså ikke 8-10 punkter, der tager 5 minutter. Det er sådan noget, der tager en halv time og en time hver opgave, og det laver du, når du kommer hjem. Ja. Så jeg synes, du er ret skrap til det, men når du har sat dig for, at du skal blive færdig med en opgave, så bliver du altså også færdig. Din kreativitet er et kæmpe talent. Det skal jeg ikke lige mangle at sige. Du er meget kreativ, skal du. Tak skal du. Ja. Nej, det er hvis bare jeg kunne få noget af det. Det ville lidt mere godt skal, fordi så ville du også bestemme indretning og sådan noget. Det skal ikke snakke. Det skal ikke snakke. Gamal særligt talent. En blandt mange, ja. Kom med det. Jeg skal lige finde det. Bare tag et eller andet sted for. Bare tag det, der er over det hele. Gamal særligt talent, det må være, at selvom han nogle gange, sjovt nok ligesom alle os andre, kan have en rigtig dårlig dag, så har han altid sådan en god ro over sig, og sådan meget positiv, selvom han er sur. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt. Og hvis du ringer til ham, og du har en rigtig dårlig dag, så tager han fri fra arbejde. Det hører jeg selvfølgelig på i kolen. Men så er han der lige med det samme, og han er der altid for mig, og hjælper mig med mine ting, og er altid sådan rigtig positiv. Og det er også særligt talent, fordi det er der ikke særlig mange, der er. Og altid meget sådan rolig. Det er almindelig yoga, jeg dyrker. Jeg har også slappet mig med det. Okay. Det var faktisk det spørgsmål, som jeg havde forberedt til i dag. Var jeg god? Ja, du var god. Svarer jeg rigtigt? Skal der ikke noget rigtigt forkert? Du svarer i hvert fald ikke rigtigt nok. Hvorfor? For jeg har mange talenter. Gamal er også god til fodbold? Ikke så meget mere. Han er blevet langsom. Han er god til at træne? Heller ikke så meget mere. Han er blevet dårlig. Okay, jeg tager det tilbage med selvtillid. Han laver god kajemad. Hvad tænkte du, da du første gang mødte den der skaldede bøf fra Kongegyver? Der var vildtrænet dengang. Skaldet er stadig godt. Jamen ikke så meget mere. Så, og så kom du der, stakkels 18-årige pige fra Fyn. Hvad tænkte du der? Jeg tænkte bare, at jeg er en gal bøf. Hvad er det? Synes du, det er farligt? Nej, jeg synes ikke, det er farligt, skal. Første gang jeg så dig, der spillede vi alle sammen FIFA. Skældige drenge, det gør vi overhovedet. Jeg tænkte faktisk, du var rigtig sød. Jeg kunne rigtig godt lide dig. Jeg synes, du var rigtig sød. Men heller ikke mere. Jeg tror, det er meget fint, det stod her. Man skal se, hvilken blomst du er blevet her så mange år senere. Ja. Og lige nu der er der bare min drømmemand. Er det ikke dejligt? Jo, det er fantastisk. Vi ses derude. Jeg håber, I kunne lide den her video, guys. Næste video bliver en house tour her på kanalen, som jeg selvfølgelig glæder mig rigtig meget til at vise jer frem. Det er fra vores nye lejlighed på Havneholmen, som jeg har vist lidt på Snapchat og lavet en tidligere video, som faktisk hedder Den Store Dag. Den ligger inde på min kanal, hvis I vil se den. Og ellers er der ikke andet at sige end smid like på den her video. Og husk at subscribe på min kanal.
Og ja, så have det rigtig godt, til vi ses næste gang. Tak fordi I så med. Hej!